Nu vil jeg vise dig, hvordan du laver den her topmavetilretning på dit neddelsmønster. Her har jeg forstykket i halv størrelse, og det arbejder jeg med, fordi så er det nemmere for dig at se. Først vil jeg vise dig, hvordan det ser ud på prøveopsyningen, når man har tilrettet ved at klippe op og sætte stof ind. Her har vi faktisk midt for, og der er blevet klippet op helt ned fra søm, og så er der klippet over og op til hjørnet, hvor at sidesømlinjen og taljesømlinjen mødes. Det her er jo sømrum. Du kan se, hvordan at stoffet er sat ind under med ved hjælp af knappenåle. Og så måler man simpelthen den her afstand for at finde ud af, hvor meget man skal sprede på papir. Nu skal vi kigge på mønstret. Og det første jeg gør, det er, at jeg faktisk måler herfra og hertil, for at finde ud af, hvor langt nede jeg skal klippe på mønstret. Altså fra sømlinjen og ned. Og det overfører vi så til den her og så laver jeg en vinkelret linje. Jeg siger, det var der. Hen til der, hvor indsnittet begynder. Og så lader jeg den her linje fortsætte op til hjørnet. Ups. Sådan der. Og nu kan jeg klippe op her. Og jeg klipper op til hjørnet, til sømlinjen, men ikke igennem. Og så klipper jeg fra den anden side til sømlinjen, men ikke igennem. Sådan, så den lige sidder fast på et lille stykke. Problemet er, at hvis jeg nu vil åbne den her, så kan du se, at så bliver midt forlinjen jo ikke lige. Og det vil vi gerne have. Så for at få åbnet og spredt det, så midt forlinjen bliver lige, så klipper jeg ned langs indsnittet. For så kan den ekstra vidde, jeg kommer til at tilføje, den kan gemmes inde i indsnittet. Så jeg klipper helt ned, men ikke igennem. Nu kan jeg så åbne, og her der vil papiret gå ind over, og jeg kan så lægge det fuldstændig lige. Den afstand jeg målte over på mønstret, den skal så, eller over på prøveopsyningen, den skal så overføres hertil. Og læg mærke til, at jeg sørger for, at det ligger parallelt her. Jeg sætter et stykke tape. Sådan der. Så sidder det fast. Nu bruger jeg et stykke farvet papir som underlag til det her. Normalt ville du bruge et stykke mønsterpapir. Og lige til den her type tilretninger, synes jeg, det er rigtig godt at bruge det ternede mønsterpapir. Som ellers er lidt bøvlet at arbejde med, hvis man bare skal tegne af, fordi det ikke er så gennemsigtigt. Men når man laver tilretningerne, er det rigtig godt til at lægge det rigtige mønster ovenpå, for at få de her linjer til at blive lige. Nu skal jeg tegne den nye midtforlinje, for nu er der jo blevet spredt her, og den nye midtforlinje, den skal gå parallelt ned her og fortsætte helt ned til sømmen. Så den tegner jeg her. Sådan der. Og den er fuldstændig parallel med den gamle midtforlinje, men nu er det altså midt for her. Nu har vi fået tilført mere vidde ned under maven. Den her vidde, som ikke skal tilføjes, den bliver fjernet, når du syr indsnittet. Og nu klinger stoffet ikke ned under maven, sådan så at din topmave den bliver fremhævet.